Rasmus Tillander, jeg kunne jo godt udpege en masse man of the match i dag, for jeg synes faktisk, I spiller en fremragende fodboldkamp. Men nu prøver jeg at lade dig gøre det. Hvem var bedst i dag? Hvem der var bedst i dag? Ja, det synes jeg faktisk også er svært. Jeg har en fornemmelse af, at Magnus han spiller en god kamp, synes jeg. Han ligger og fordeler mange bolde, som jeg synes, vi har haft problemer med nogle gange. Men jeg synes virkelig, han tog et godt stykke godt ansvar ind på midtbanen i dag. Det kunne godt være et bud. I vinder 3-2 til, jeg synes som sagt, de spiller en rigtig god kamp, også forsvarsmæssigt. Så lidt vildt egentlig, at I lukker to mål ind. Ja, egentlig, den står jeg også med. Altså, jeg står faktisk, for at være ærlig, med en blandet følelse, lidt irriterende følelse, for jeg synes, sådan, vi kunne godt have sat et statement faktisk i den her kamp her. Vi vundet måske 3-4-0 eller sådan noget. Så de scorer to mål til sidst, så jeg står der med en lidt irriterende følelse, at det bliver spændende til sidst, at vi lukker to mål ind. Men som helhed, så spiller vi, jeg synes, vi spiller en flot kamp. En kontrolleret kamp forsvarsmæssigt, og vi skaber utrolig mange chancer. Og det er nok også det bedste, vi har spillet på bolden. Så jeg synes, det var en flot kamp. Ja, jeg tænker også den måde, I spiller på i dag. Altså selve spillet, opbygningen af spillet, masser af muligheder skaber. I får to straffer osv. Det er vel det udtryk, I gerne vil kendes på? Ja, lige præcis. Skaber mange chancer i åbent spil. Gode på bolden. Forsvarer aggressivt og højt, vinder bolden højt, laver også chancer i robobolden højt, og så den her del med, at vi kan forsvare højt og vinde bolden højt, men jeg synes også, vi er komfortable, når vi forsvarer lidt dybere. Der arbejder hele holdet også stenhårdt som defensiv enhed, og har okay kontrol på det, synes jeg. Udover til sidst, der har de en stor fyr, der gør det lidt svært for os. Ja, du har også dine dueller med Okusun. Han er ikke sådan let at dække op på de her bolde. Nej, han er dygtig i det spil. Det er han helt bestemt. Og vi falder måske lidt for meget med bagkæden. Bliver måske lidt snydt af vinden, at bolden den stopper. Så det kunne vi måske godt have gjort lidt bedre, men det blev lidt for spændende til sidst. Alligevel, T, så kommer I jo foran 2-0. De kommer på 1-2. Det virker ikke, som om I går i panik. I fortsætter og kommer også på 3-1. Og så er det klart, så bliver der måske en lille smule panik til sidst. Jamen, den del synes jeg faktisk er stærk, for da vi får en 2-0, der har det lidt som om, nå, altså, nu lad os kontrollere den hjem, men så bliver det spændende igen, og vi brænder straffe. Der er der sådan nogle mekanismer i fodbold, hvor modstanderne får noget optimisme i den del, og hvor der måske godt kan sætte sig et eller andet, og nu kan der ske, men den kan blive udgjort, men der... Så den mentale del af, at vi får afværet det, ikke går i panik, arbejder hårdt og kontrollerer bolden og kommer på 3, det synes jeg også stærkt, for det kunne jeg mærke, det tænkte jeg på ind i kampen, og prøve at få afværet den del, og det håndterer vi rigtig godt, synes jeg. Hvordan var det at løbe rundt derinde i dag med, synes jeg, en flot lydkulisse på Aalborg Portland Park? Ja, det var fedt. Det var fedt. Det var en rigtig fed dag. Fedt, at vi kunne give dem sådan en kamp her, synes jeg. 3 point og en flot præstation, synes jeg, så altså, det var virkelig fedt at kunne mærke fansene igen. Det er noget helt andet. I ville selvfølgelig have været gået ud og have gjort, hvad I kunne alligevel, og nok måske også spillet en flot kamp, men ændrede det noget for jer, at der var fans af det? Jamen, det synes jeg, det gør. Specielt når du spiller på hjemmebane. Når vi har momentum, så skruer det lige lidt ekstra, så det giver den der 12. mand, som gør, at OB de kan mentalt måske falde lidt længere ned, når vi har brug for det, så er opbakningen der også til os, måske lige at hive os op, så 100%, det betyder mega meget. Så de skal bare fortsætte med at bakke op. En rigtig flot kamp, og nu er I et godt stykke foran de der nedrykningspladser, kan man sige. Nu skal I vel i de resterende kampe kigge på den der 7. plads, og så få den der playoff-kamp om at komme i Europa. Ja, nu ved jeg også, at Lyngby de tabte der. Selvfølgelig, når man er i det her nedrykningsspil, så kigger man nok altid lidt ned af for at afværge det. Men med kampen i dag, der synes jeg også godt, at vi kan tillade os at kigge lidt op efter, op i tabellen. Og når nu der er den der 7. plads, så er den selvfølgelig værd at gå efter. Og så tager I vel også det der med, netop at I har ramt det, I gerne vil i dag. I har spillet en rigtig god kamp. Ja, præcis. Det er jo på baggrund af det. En optimisme i holdet, som faktisk også var der inden kampen. Der er en god stemning og tro på tingene i truppen, så at vi kunne følge op med en god præstation i dag og 3 point. Det giver selvfølgelig også en optimisme at kigge op i tabellen, det er klart. Så lykke med sejr. Jo, tak. Lige mod.